Vi har om grøn miljøpolitik, og vores problemformulering lyder: hvilke faktorer spiller en stor rolle, når danske politikere forsøger at indføre en grøn miljøpolitik? Hertil spørger vi så, om Danmark har areal nok til, at solenergi kan bidrage væsentligt til at dække energibehov. Solcellen er en halvleder, som omsætter sollys til elektricitet ved hjælp eller via fotoelektrisk effekt. Fotoelektrisk effekt er, når sollyset rammer solcellen, og alle elektronerne får tilført så meget energi, at de river sig løs og bevæger sig rundt i solcellen. Når elektronerne vandrer igennem solcellen, skaber det en spændingsforskel, som så dermed danner en elektrisk energi. Vi skulle gerne have, at solcellen har den største nyttevirkning, og det gør vi ved at placere den mod syd med 40 graders hældning, og så sørge for, at der selvfølgelig ikke er nogen skygge, og at der indfalder de 1000 watt per kvadratmeter ned på solfangeren. Ja, her har vi så lidt om om det årlige energiproduktion på solcellerne, samlet hvor meget de fylder, og så deres pris. Og så har vi kilowatt peak, som står for deres største ydeevne. Det årlige energiforbrug for en person i Danmark er 3.230 kW per time, og vi ved, at en 4 kW peak solcelle energiproduktion er 3.550 kW per time, og det er så nok til at dække hele energiforbruget for en person i Danmark. Hvis vi så tager 4 personer som en familie, deres energiforbrug ligger på de 13.000 kW per time. Solcelle på 6 kW peak er lige med 5.823 kW per time, og vi ved, at det er nok til at dække de 45% af en families årlige energiforbrug. Som vi så fandt ud af, så at en solcelle, eller at en person brugte de 3.230 kW per time, og vi havde solcellen her, som dannede de 3.500, og det var nok til at dække for hele personen. Så hvis vi nu tog alle personer i Danmark og gav dem en solcelle hver, hvor meget ville det så fylde, og ville vi have plads til det? Vi tager så de 5,5 millioner indbyggere, som er i Danmark, og ganger det med de 26 kvadratmeter, som solcellen nu fylder. Og så får vi så 143 millioner kvadratmeter. Det vil vi gerne have til kvadratkilometer, og det gør vi ved at dividere det med 1 million, så vi får 143 kvadratkilometer, vil det fylde. Så ud fra det konkluderer, at en persons energiforbrug ligger i gennemsnittet på de 3.230, og at en solcelle på 4 kW peak danner de 3.000 er nok til at dække energiforbruget per person i Danmark. Og der er plads nok, da Danmarks areal er på kun 43.098 kvadratkilometer, og hvis alle havde et solcelleanlæg, ville det så kun fylde de 143 kvadratkilometer, som ville svare til cirka halvdelen af alt.